For evigt handler om de komplekse valg i livet, man nogle gange bliver stillet over for. Valget mellem at redde verden, redde sig selv, kærlighed. Jeg føler, at det er en film, som handler om de valg, man kan tage, og så også sådan den personlige rejse. Elias er en videnskabsmand. Han tager nogle valg i livet, som han ender med at bøde for. Anita er en ildsjæl, som på en eller anden måde er meget fri i de ting, hun gør. Anita og Elias, de er jo ungdomskærester og har det her, den helt store kærlighed. Som så der sker noget med. Ja. Hun var måske the one that got away. Det kan man måske godt se. Kan man måske godt se. Science fiction og kærlighed. Ja, på en fed måde.